Jeg tog afsted uden egentlig at lede efter noget. Måske mere for at mærke, om det stadig findes. Det enkle. Det, der ikke prøver at være mere, end det er. I Thy, der er der langt mellem tingene. Ikke bare fysisk, men også i måden ting får lov at være på. Der er plads. Masser af plads. Ikke den tomme slags, men den, hvor noget kan falde til ro. Lyset er ligesom anderledes her. Det presser ikke, selvom det er meget lyst. Man kan godt være i det. Det forklarer ikke. Det ligger ligesom bare hen over landskabet og lader det træde frem, som er der. Jeg begyndte at se i de små ting, i marehalmen, hvordan den ligger i klitterne. Nærmest ikke som noget, der vokser, men som noget, der er. Som en krop, en meget, meget, meget stor krop, man går på i pelsen af. Noget levende og noget gammelt. Det bevæger sig i vinden, uden at gøre opmærksom på sig selv. Som om det altid har været her, og som om det altid vil blive ved med at være her. Der er en ro i det. Ikke fordi det er stille, fordi havet er bestemt ikke stille, og det er vinden heller ikke, og der er ofte meget vind. Men det forsøger ikke at være noget andet end det der. Ved Stenbjerg Strand, der bliver det måske endnu tydeligere. Der er næsten ingenting. Der er nogle huse. Den dag jeg var der en båd. Og så er der havet. Det er ikke et sted, man bliver. Det er et sted, man kommer til, når noget skal gøres. Fiskerne, de boede ikke herude ved landingen, som det også hedder, Stenbjerg Landing. De gik herned, eller cyklede, eller kørte i hestevogn fra byen, ud i vinden, ud i det, der ikke kunne kontrolleres. Og når arbejdet var gjort, så gik de hjem igen. Der ligger noget i den bevægelse, en forståelse af, hvad der er hjem, og hvad der er vilkår, arbejdsvilkår. Havet, det var ikke noget, man ejede. Det var noget, man forholdt sig til, med respekt og med en vis stilhed. Og når noget gik galt, så var der andre, der trådte til. Et skib kunne ligge derude i mørket. Ikke langt fra land, men langt nok. Man kunne se det fra kysten, og man vidste, at der var mennesker derude. Der blev sendt bud fra hus til hus, og mændene samledes. Ikke som noget særligt, men bare dem, der var der. De gik ned til stranden, båden skulle i vandet. Den blev trukket eller skubbet eller båret gennem brændingen, i vind, i kulde og i mørke. Der var ingen garanti. Der var ingen garanti for, at det ville lykkes. Der var heller ikke nogen garanti for, at alle kom med tilbage. Men de gik, og de gjorde det. Og nogle gange lykkedes det, og andre gange ikke. Og bagefter gik man hjem igen. Der blev ikke sagt så meget om det. Ikke fordi det ikke betød noget, men fordi det ikke var noget, man gjorde til noget. I dag står det der stadig. Husene. Redningsstationen, som jeg ikke fik taget billeder af, men den er der også. Det står der uden at blive forklaret, eller uden at blive gjort til noget særligt, og det er heller ikke min tanke her. Og måske er det netop derfor, det føles så klart. Lyset, som det var den dag. Skyggerne, som de faldt. Det, der ikke behøvede at blive løftet. Der er noget i det. Det kan noget at lade ting være. Ikke at gøre dem større.
eller ikke ret på dem, men bare være i det, der er. Og måske er det det, jeg tog med derfra. Ikke billederne som sådan, men en fornemmelse af, at det hele faktisk er nok. Og at nok er godt nok. At der er noget i det enkle, som ikke mangler noget. Og at man egentlig gerne må gå lidt stille med det. Det her er ikke et sted, man tager noget med fra, men det er et sted, som man kan bære med sig. Efter at have været ved Stenbjerg Strand og Landing, så kørte jeg sådan lidt rundt og kiggede forskellige steder, og så tænkte jeg at køre til Agger. Agger, det er et sted mellem hav og fjord, og det er der stadigvæk, selvom det kunne godt se ud som om, at det er mindre, end det måske har været engang. Men det er et af de steder i Danmark, hvor landskabet tydeligt viser, at det ikke er sådan. Det er nok ikke færdigt. Det bliver det nok ikke. Byen har flere gange været truet af havet, og I vil også senere på nogle billeder kunne se, hvad man prøver på at gøre ved det. I 1800-tallet, der ændrede storme og gennembrud af kystlinjen ændrede markant området, og Agger blev delvist oversvømmet. Kirken den står i dag som et vidnesbyrd om det. Agger Kirke den ligger lidt tilbagetrukket, som mange vestkystkirker gør. Det er så ikke for udsigtens skyld i hvert fald, men for at finde læ. Den nuværende kirke, som især er ikke den første på stedet. Tidligere kirker de er forsvundet i takt med havets bevægelser og sandflugtens langsomme arbejde. Det man ser i dag, det er derfor ikke bare en bygning, det er simpelthen et resultat af tilpasning. Ligesom vi mennesker også tilpasser os, når naturen viser sig at være større end som så. Langs kysten der er der etableret kystsikring, som I ser her både sydpå og nordpå med nogle meget store betonblokke. Det er betonblokke, som så ligger ud mod havet foran de diger, som yder beskyttelse mod havet. Det handler nok ikke om at stoppe havet, men om at forsinke det. Havet flytter stadig sand, og storme ændrer stadig kystlinjen. Landskabet omkring Agger er stadig i bevægelse. Byen er bygget lavt. Husene de ligger i læ af klitterne. Der er ikke ret meget, der rager op, og nogle steder ser det også ud som om, at landskabet faktisk sådan nærmest finder ind imellem husene, og man ser det også i den måde, Marhalm den tager plads i vejbilledet. Agger er bestemt ikke en by, der forsøger at dominere sit landskab. Den er nærmere formet af det. Her lever man med vinden og med sandet og med vandet, og det kan bestemt mærkes. Ikke som dramatik, fordi det bruger man ikke så meget derude, men som en ro, der måske kommer af at kende sine vilkår, og ved, hvad man kan påvirke, og hvad man ikke kan påvirke som menneske. Derfor står byen nok, som den gør. Ikke som en modpol til naturen, men mere som del af den. Måske ikke for altid, men så længe det giver mening. Her til sidst vil jeg lige give et lille overblik over først, hvordan Jylland ser ud med Christiansfeld med den ene markering, og Thy, og jeg tror, det er Stenbjerg, der er markeret det med den anden markering. Så prøver vi lige at zoome lidt ind, hvor vi så ser Stenbjerg ret præcist på kysten deroppe. Og i det næste billede, så zoomer vi en anelse ud. Der kan vi både se Stenbjerg, og vi kan se Agger, som vi har set billeder fra, og vi kan se Vestervig. Jeg blev deroppe til næste dag, og jeg overnattede i Vestervig hos Annette. En meget venlig ældre dame, som udlejer en seng, et værelse, ikke ret stort, men tilstrækkeligt, når nok er godt nok, til 350 kroner inklusiv morgenmad. Og det må man sige, at det er meget, meget, meget rimeligt. Det aller sidste billede, vi ser her, det ligger i kategorien, det kunne være meget bedre, men det må være godt nok nu.
Kirken ligger meget på afstand. Den kirke især, det er Vestervig Kirke. Den er bemærkelsesværdig stor faktisk, når man kommer kørende, ja, såvel syd eller nord fra, nærmest fra alle kanter, så rager den op. Danmarks største landsbykirke var oprindeligt et kloster, der tilhørte Augustinerordenen fra vel 1100 til 1500 og et eller andet, og i dag fungerer den som landsbykirke, eller som almindelig folkekirke i hvert fald. Det var turen en dag i Thy. Et område, som er absolut er værd at besøge, fordi der er meget at kigge på. Der er meget at mærke. Der er en særlig stemning af, når nok er godt nok. Tak fordi du kiggede med. Ha' det godt.